Fordi jeg selv elsker at cykle, så har jeg malet masser af malerier med folk, der cykler. Jeg elsker den fart og dynamik, der er, når man cykler. Det håber jeg også, du kan se i mine malerier. Det er med at få, på trods af cykelhjelmen, vind i håret. Og jeg føler mig simpelthen svævende og urørlig, når jeg er på min racercykel. Altså lige indtil jeg bliver overhalet. Dog er jeg så vild med at cykle, så jeg har faktisk i alt 4 cykler. Sig ikke, at kvinder ikke også godt kan lide noget gear. Jeg kan også godt lide mountainbiken. Der er jeg i et med skoven. Der skal man selvfølgelig være mere koncentreret. Jeg synes selv, det er mere teknisk svært. Men du mærker skoven på en anden måde. Nu er det bare sådan. Nu er cykelsæsonen ved at gå på held. Derfor har jeg sammen med min mand planlagt en tur til Piemonte, hvor vi kan cykle og rigtig få noget udfordring, så vi kan få gavn af sommerens hårde træning. Det bliver super sjovt at få en hel masse højdemeter og kilometer i benene. Det glæder jeg mig rigtig meget til.